Sidst vi snakkede sammen, der sagde du, at du samlede noget skarphed for en mål. Vi skulle score nogle mål. Hvad bliver planen den her gang? Ja, nu skal vi i hvert fald bare holde fast i den skarphed, vi viste mod Wales. Så kan vi forhåbentlig score endnu flere mål, eller score nogle mål også. Det næste kamp mod Rumænien bliver en anden kamp, fordi Rumænien er et andet hold. Men kan vi holde fast i at skabe chancer og skarpheden for en mål, som vi viste mod Wales, så er vi da nået et stykke vejen. Planen er egentlig bare at fortsætte den måde, vi har gjort det på hele vejen igennem. Vi har ikke endnu skulle ændre ret meget på den måde, vi har spillet på i løbet af kvalifikationen. Og stort set ligegyldigt, hvem der var den at spille, har det jo gået rigtig fint. Vi har to kampe ud over den i morgen, hvor vi faktisk også skal kvalificere os. Hvad siger det dig om den styrke, det her hold har? Jo, men det er jo en fremragende position at sætte sig selv i. Altså, at vi dybest set kan, selv hvis det er, vi dummer os en enkelt gang, gå videre som etter i en forholdsvis hård pulje. Jamen det siger lidt om, hvor godt vi har spillet hele vejen igennem, og hvordan vi har forberedt os på kampene, både os og trænerteamet. Så det er en stor ros til hele landsholdet. Og vi står jo og har kun lukket et enkelt mål ind, og har generelt ikke tabt nogen kvalifikationskamp. Hvad siger det der om det her hold, der løber på banen i morgen, og faktisk to kampe før tid, kan kvalificere sig til hjemme? At de indtil nu har klaret sig ganske fornuftigt. Det er klart, det er selvfølgelig det er stærkt kun at lukke et mål ind, og det vidner om et stærkt kollektiv hele vejen igennem. Vi har savnet lidt at score mange mål, men nu har vi trods alt scoret 14 mål, tror jeg det er, i 7 kampe. Så det begynder også at hjælpe lidt på det. Det er et rigtig fint kollektiv, krydret med nogle gode individualister, med nogle gutter, som også rigtig fungerer rigtig fint sammen på uden for banen. Og det afspejler sig jo også, synes jeg, i resultaterne. Ja, fordi hvad er Rumænien for en modstander? Vi har jo mødt dem en enkelt gang før, hvor det faldt ud til vores fordel. Det er meget anderledes modstander end Wales. Det er meget mere teknisk baseret fodbold. Det er meget mere individuelt baseret fodbold. Altså, de har nogle teknisk dygtige offensive spillere, som gerne vil udfordre, og som vil gøre det svært for modstanderne hele tiden rent defensivt. Vi vandt den sidste kamp 3-0, men jeg synes, cifrene lyver lidt for den kamp. Altså, det var en relativt lige kamp, og det er jeg også sikker på, at det bliver i morgen. Som anfører at kunne kvalificere jer i morgen, hvad vil det betyde at stå i spidsen for sådan et hold? Om det bliver jeg sindssygt stolt over. Jeg bliver sindssygt stolt over at hele holdet, men selvfølgelig også på min egen konto, at jeg så kan skrive to U21 EM på listen over ting, jeg allerede har opnået. Så jeg håber rigtig meget på, at vi afgør det i morgen, og så kan vi se fremad.